5 tips til at skelne mellem naturlige diamanter og kunstige diamanter. 1. Tjek oprindelsen. Naturlige diamanter er dannet over milliarder af år dybt i jordens indre og udvundet gennem ansvarlig minedrift. Kunstige diamanter, også kaldet lab-grown diamanter, fremstilles på få uger i fabrikker, ofte drevet af fossile brændstoffer i lande som Kina. 2. Overvej miljøpåvirkningen. Ved naturlige diamanter er der bæredygtige initiativer og stringente arbejdsforhold i forbindelse med udvindingen af diamanter. Lab-grown diamanter kan have et større CO2-aftryk, når de fremstilles på fabrikker, drevet af kulkraft i blandt andet Kina. 3. Se på værdien over tid. Naturlige diamanter bevarer deres værdi kvæg, at der kun er en ganske begrænset mængde og kan anvendes både som investering og som arvestykke. Lab-grown diamanter er ikke unikke og besidder derfor ingen videre værdi. De produceres i enorme mængder og sælges via online-platforme, blandt andet på eBay, men også Temu og i supermarkeder som Walmart. 4. Undersøg produktionens etiske aspekter. Naturlige diamanter understøtter lokalsamfund og skaber økonomisk vækst i de diamantproducerende lande. Lab-grown diamanter bidrager ikke til samme sociale og økonomiske udvikling. 5. Spørg om certificering. Ved naturlige diamanter følger der ofte et certifikat. Sørg for altid at gå efter et internationalt certifikat, gerne et GIA-certifikat fra Gemological Institute of America. Lab-grown diamanter kan også være certificerede, men det er lidt mere underordnet med certifikater på de sten, da det er, at de ikke repræsenterer nogen yderligere værdi. At kende forskellen gør det nemmere at træffe et bevidst valg, der passer til dine prioriteter og værdier.